vinduerne. Her er det forreste vindue, når man ruller op for solafskærmning, sådan. Og den næste tryk ned og ruller op for den. Og så står de her, de skal være lukket helt ind herind, når man tager afsted af hensyn til forsikringen. Lige nu står de i et lille ventilations-en. Og der er 1, 2, 3, 4 og en her 5. Og det forreste vindue, der er sådan et kliksystem. Sådan. Den er lidt i stykker herovre. Skete engang for længe siden. Så pas lidt på. Og når den skal frigøres, så må man ikke trykke på den. Man skal lige finde, hvor den... Det kan være lidt drillagtigt. Netop også fordi den er i stykker her. Der kom. Det kan være nemmere at gøre udefra. Men altså, det er kun det forreste vindue, der har det sådan, eller den metode er til. Og husk, luk dem helt ind her. Og her, når man tager fra. Og de skal være lukket alle sammen. Nu er det gevaldigt varmt, så vil den lige stå der. Og ned. Sådan. Pres den lidt ind dernede, så går den i hak. Og der. Og husk, sådan en kammevogn, den er lavet af meget spinkle materialer for at holde vægten nede. Så det er grænser for mig, den sådan tåler af vold. Her er det bagerste vindue, og sådan fungerer alle andre vinduer, undtagen det forreste. Den og den. Og de herfra. Og så er der en, der ikke er fra, det var den der. Og så sidder der en knap der, som man skruer på, spænder til, når den er ude i den vinkel, man vil have den ud i. Vi prøver der. Sådan. Og der sidder en i den anden side også. Så vil have det ind. Så løser man dem bare, selvfølgelig. Og myggenettet er altid godt at have nede. Sådan.